Velkommen. I dag skal vi lære at spille Scarborough Fair. Og den starter med sådan en intro. Og hvis I sætter langefingeren på 4 streng, 4 bånd, og lillefingeren på anden streng, 5. bånd. Og så slår I bassen an, altså 5. streng, 2., 3. og 4. Og så sætter I pegefingeren på anden streng, 3. bånd, og løfter lillefingeren, og så slår 2. og 3. streng an. Så det lyder 5., 2., 3., 4., 2., 3. Så slår du basstrengen an, og mens du gør det, så glider du med langefingeren ned på anden bånd. Så hedder det 1. streng, 3., 4., 2., 3. Altså bas, 1., 3., 4., 2., 3. Og sammen lyder det sådan her. 5., 2., 3., 4., 2., 3., 5., 1., 3., 4., 2., 3. Og sådan starter introen. Den starter med, at du spiller det her 2 gange. Tredje gang gør du ligesom du gjorde før med starten. Altså 5., 2., 3., 4., 2., 3. Og så sætter du ringefingeren op på 5. streng, 5. bånd, og laver en ny basstone. Men du laver det samme med lillefingeren og pegefingeren, så det lyder sådan her. Altså det eneste du skifter, det er bassen, og så laver du det samme med lillefingeren og pegefingeren. Så flytter du ringefingeren ned på 3. bånd, 5. streng, og så hedder det 5., 2., 3., 4. Og så flytter du langefingeren ned på 2. bånd, 5. streng, slår den an, og så 2. og 3. streng samtidig. Det er introen. Sammen lyder det sådan her. Starter selve melodien, og den starter fuldstændig på samme måde som introen, altså 2 gange de her greb. Og efter det så starter sangen, og den starter med det første greb, altså det samme som du har spillet flere gange nu. 5., 2., 3., 4., 2., 3. Bare 2 gange. Altså sådan her. Efter det så flytter du ringefingeren op på 6. streng, 3. bånd. Og spiller 6., 2., 3., 4., 2., 3. Og så tilbage igen på det oprindelige, det første greb. 2 gange. Efter det så flytter du pegefingeren på 2. streng, 1. bånd, langefingeren på 4. streng, 2. bånd,
og ringefingeren på 5. streng, 3. bånd. Og så slår du 5. streng, 1., 2., 3., 1., 2. og tilbage igen på det startede med. Så melodien den lyder sådan her. Når du kommer tilbage, så tager du 5. streng, 2., 3., 4. Så er du klar med pegefinger. Slå bassen an. Først åben 5. streng, 2. bånd, 3. bånd, og så åben 1. streng. Og så laver du et D, det vil sige lange fingre, 1. streng, 2. bånd, ringefinger, 2. streng, 3. bånd, og pegefinger, 3. streng, 2. bånd. Det lyder sådan her. Så vender du tilbage til det første greb. Det spiller du 5 gange. Det lyder sådan her. Og tilbage til C-grebet, som består af pegefingeren, 2. streng, 1. bånd, langefingeren, 4. streng, 2. bånd, og ringefingeren, 5. streng, 3. bånd. Og den siger 5., 1., 2., 3., 1., 2. Så det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4, og så kommer der en nedgang, der hedder 5., 1., langefingeren, 5. streng, 2. bånd, lillefingeren, 2. streng, 3. bånd. Og først 5. streng, og så 2. Så det lyder sådan her. Den tredje del af nedgangen hedder 5. streng, åben, og 2. streng, pegefingeren på 1. bånd. Så fra C'en lyder det sådan her. Og sidste del af nedgangen, der har du ringefingeren på 6. streng, 3. bånd. Og slår den an. Og 2. streng åben, 3. og 4. Altså sådan her. Altså fra C'en lyder det sådan her. Efter det kommer der en lille finurlighed, hvor du bruger pegefingeren på at trykke 2. streng, 1. bånd ned og op igen. Åben, 1. bånd, 3. streng, åben, 3. streng, 4. og 3. streng. Så vender vi tilbage til den oprindelige akkord. Så er det ringefingeren på 6. streng, 3. bånd, 2., 3., 4. 2. streng på 1. bånd, 3. streng åben. Altså sådan her. Så kommer der en nedgang, der hedder lillefingeren på 2. streng, 3. bånd, langefingeren på 5. streng, 2. bånd. De 2
og så pegefingeren på anden streng, første bånd, og det er det samme, altså femte og anden streng, femte, anden, og så er det ringefingeren på sjette streng, tredje bånd, og anden streng åben, altså, og tilbage til den oprindelige figur, hvor du glider. Det gør du 2 gange, og så starter den næste vers igen. Og så skulle det gerne lyde sådan her.